munden. Så kan man så, hvordan drejer man det? Ja, det går ud af græssen her. Ej, Så lidt mere fat fra det. jeg sidder selv. Skal du så også lave, når man holder på de der tøjler der? Hvad så Det sker går jo der? heller ikke rigtigt. Det er ikke. Hvad så Ej, det sker går der? da meget godt. Så. Skolen er på mig, det er meget godt. Hvis du sparker lidt til op, ikke? Så kan der jo trave. Det har jeg ikke lyst til. Så du godt, hvordan det gik før, ikke? Nej. Stop! Stop! Nej, hvor er det sjovt. Jeg rider helt. Sker der? Nej, lad være. Hesten får slå med, så drejer du det. Hvis du gør sådan, så hesten løber med, så drejer du det.